Velkommen til H.E. Jørgens... Nej, prøv lige igen. Klipper du bare i det? Den kører bare hele tiden. Okay, ja. Velkommen til H.E. Jørgensen. Jeg hedder Stig Jensen. Vi står her ved en HK Tipper, en ståle sættevogn, med lavet i Hardox, 450, 4 mm i siden, 5 mm i bunden. En meget, meget stærk konstruktion, meget stærk chassis, dobbelt chassisramme heroppe foran for at gøre den stiv. Den har tre kingpin positioner, så man kan ændre positionen i forhold til, hvad for en trækker man kører med, så man kan få det optimale vægtfordeling. Den treakse ståletipsætvogn, vi står ved her, er lavet helt fra bunden. Det vil sige, at det ikke er en tillæmpet chassisramme eller en tillæmpet kasse. Vi har lavet akselarrangementet her bagved med det, vi kalder easy turn. Det vil sige, at normalt er der 8 tons på hver aksel. Vi har lavet det ind over en kontakt, så når man kører under 30 km i timen, kan man aktivere en kontakt, sådan så den ændrer trykket fra 888 til 1014. Det gør, at den bagerste aksel bliver trukket lidt mere hen over vejbanen. En anden funktion, vi har sat på sættevognen her, er vibrator. Så ikke at man skal stå og slå på kassen med en skovl, men man simpelthen bare kan aktivere kontakten her, og så vil vibratoren begynde at vibrere, og så vil den formodentlig løsne det, der sidder i kassen. En ting, vi har gjort rigtig meget ud af på den sættevogn her, det er, at vi har en meget høj tipvinkel, 52 grader, som gør, at det meste, vi kommer i kassen, slipper.